så af drivhuset. Planen i dag er jo så, at jeg skal have bundet tomaterne op, som der er her bag ved mig. Og jeg har slæbt min lille pink veninde med herud, så jeg har en stige, jeg kan stå på. Så det skal jeg have gjort. Jeg skal også have fundet ud af, hvor meget jord der går til sådan en... hvad hedder sådan en? Det hedder vel en krukke af en art. Fordi jeg har tre. En, som jeg vil have dahlia i, der står udenfor. Og herinde, der vil jeg gerne have bønner og ærter i. Hvor var de vokset? Det er min dahlia. Pinder? Nej. Så tomatplanterne skal bindes op. Nå, om ikke andet, så kan vi da bruge dem til at skvatte dem op, hvis det er det. Jeg glemte lige at få en saks med herud, men det må du med en hævesaks. Det er sådan lidt mere besværligt med ham Pina der med herude, fordi han vil rigtig gerne æde min snor. Og det skal han jo ligesom ikke. Jeg skal ligesom bruge den. Nu vil jeg lige starte med at se, om der er nogen sideskud, jeg skal tage. Og det er der. Det her, det var dem, der hed... Black Cherry, dem der bliver til chokoladetomater. Og der var faktisk tre stiklinger. Du rører dem ikke, Peanut. Der er faktisk nogle flere, men dem gider jeg ikke at have. Eller der. Min hukommelse, den er jo som en si, så jeg sætter de her markader fast hernede i plastikken, så jeg kan huske, hvad det er, jeg har sat hvor. Eller jeg kan i hvert fald læse, hvad det er, jeg har sat hvor. Jeg ved ikke, om der er nogen rigtige eller forkerte måder at binde sådan en her op på. Der er faktisk et stort sideskud her også. Men sådan som jeg gør, det er sådan, jeg har lært det af min far. Og han har altid haft drivhus, sommerhus og kolonihavehus. Og noget af det, jeg har lært af ham, det er i hvert fald, hvordan man starter kapillærkasser op, og hvordan man binder tomater og den her slags op. Måske er tættere på, kan jeg mærke. Jeg har ikke den fedeste balance, så jeg skal sådan lige passe lidt på. Sådan. Fruen var heller ikke meget for, at jeg skulle gøre det her selv. Men hun kører klokken 7:30 om morgenen og kommer hjem klokken 8:30 om aftenen. Så synes jeg sgu ikke lige, at jeg vil bede hende om at gå ud og binde tomaterne op. Det her, det er ligesom mit fix. Det er mig, der godt kan lide at være i drivhus, så må jeg også klare mig selv. Skal jeg ned igen? Peanut Petersen. Jeg vil ikke træde på dig.
Jeg har også set, at man kan få sådan nogle stænger. Sådan nogle snodede halvøjer, man kan sætte ned i, men jeg har aldrig prøvet dem. Jeg har altid bare kørt med mit småværk. Der var også en stedeskud. Hold op, der er mange. Peanut, nej. Glem det. Så blev de bundet op. Den der Black Cherry chokoladetomaten, der var mange stik længere, så dem vil jeg lige sætte i jorden. Det plejer at være sådan cirka halvdelen af dem, der klarer den. Sådan der, og så håber jeg på, at de klarer dem. Og så sætter vi også lige et par stykker her. Kan I komme herned og stoppe munden? Undskyld, hvis det ryster. Ikke så nemt. Jeg håber på, at I bliver der. De helt små her gider jeg ikke at sætte. I den der, den anden herovre på den anden side, jordbærtomaten, der var stiklingerne lidt mindre. De var ikke så store, men vi tager lige og sætter dem herovre. I realiteten ville jeg jo kun have 4 tomatplanter, så det gør jeg ikke så meget, hvis ikke at de bliver til noget, men når nu de er der, kan man jo lige så godt prøve. Sådan. Og de helt små gider jeg ikke at sætte. De ryger bare ud. Så. Hvad så, Peanut? Hvad så? Er det kedeligt? Så nu skal I lige hjælpe mig med at huske på det der.
det er jordbærtomat, og det der, det er chokoladetomat. Og chokoladetomat herovre. Og jordbærtomater herovre. Så var min plan, at jeg skulle prøve at hælde en, hvad hedder det, en plantesæk i der og se, hvor meget det fylder. Så det vil jeg lige prøve på. Sådan, der skal så åbenbart, det passer med, at der skal være en helt plantesæk i hver af de krukker, så jeg mangler nok 3 plantesække, tror jeg. Jeg skal lige skrive til fruen, at jeg er okay, og jeg har fået hængt tomaterne op. Hun var lidt nervøs over, at jeg skulle gøre det selv. Så jeg skal have fat i. Og jeg skal også have lagt lidt mere jord på kartoflerne. Så jeg skal have fat i 3 plantesække mere. Så ville det jo være dejligt, hvis jeg bare lige kunne tage bilen og køre. Og lade Peanut være alene hjemme. Og jeg kunne slæve 3 plantesække på en gang. Men det kan jeg ikke. Men lad os nu ikke græde over spildt snot og det, man ikke kan. Jeg vil hellere glæde mig over det, som jeg faktisk har gjort. Og så vil jeg lige vise her, at selvfølgelig træerne er fjernet. Min kammerat har hentet dem. Og vi besluttede, at jeg beholdt dem her, fordi der begynder at skyde noget ud der. Så det kan være, at den ikke er helt død. Og det gør der faktisk også der. Min bongovilla tror jeg desværre er totalt død, men jeg prøver lige at have den herinde lidt. Det her citrontræ, det var nyt sidste år. Men de der 17 graders frost, der lige var i driveren herude en nat, det tror jeg ikke, det er klaret. Men der kommer der en blomst der, og der kommer også nye skud, så den får lov at prøve. Estragonen har det fint. Det her år kan jeg ikke huske, om det er en lynte eller en citronmelisse, men det kan vi jo finde ud af. Det er en citronmelisse og basilikum. Et træ, der skulle være podet med både appelsiner, mandariner og lime. Jeg har fået mandariner og lime fra det, så det er i hvert fald rigtigt nok. Men der er der i hvert fald mange blomster på, eller klar til blomster. Her er der en timian, men jeg tror, jeg skal have en ny, for den der, den kommer ikke. Og så er der oregano, 2 slags, og basil og purløg. Det her citrontræ herover har vi haft nogle år. Der kommer nogle frugter på, som der smager både af appelsin og citron samtidig. Så jeg håber, den klarer det, men der kommer mange fine skud. Jeg har taget plastikken af kartoflerne i dag. Jeg tænkte, vi lige kunne gå hen og kigge på dem. En eller anden, der har stillet en trillebør. Hvem kan det være? Hej Peanut, det er dig, der har stillet trillebøren. Her er mine blomsterkrukker. Kommer der alle mulige blandede blomster. Blandt andet valmuer igen. Vi plantede jo et kirsebærtræ der, og det ser ud til at komme fint. Og så fik vi også samtidig 2 pæretræer. Det ene der, det kommer rigtig flot. Det andet her, det ved jeg ikke rigtig noget. Så jeg ringede til planteoasen i går, for at lige sige, hvordan der var ledes. Nej, det hed ikke planteoasen, det hed plantetorvet. Og der skulle jeg skrabe nogle steder i bakken og fortælle, hvordan det så ud. Og det får så en chance til grundlovsdag, og hvis ikke det er begyndt at springe ud der, så sender de et nyt. Men det andet pæretræ her, det er jo flot.
Og man skal jo helst have to pæretræer i nærheden af hinanden, så de kan bestøve hinanden. Men der er et pæretræ derovre i naboens baghave, så man kan jo håbe på, at det er nok til, at det kan bestøve det der også. Men kartoffelspandene, har jeg taget plastikken af i dag. Håber, at de kunne få lidt regn. Men der skal jeg også have lagt lidt mere jord i, så det kunne være, at jeg skulle have fire plantesække. Jeg så Bauhaus havde dem til 6 kroner stykket, det er fint nok, fordi jeg gøder jo alligevel jorden, så det gør ikke noget, hvis det ikke er det fedeste jord. Og mælkebøtterne hygger sig stadigvæk. Ikke så meget gør ved det. Men alt det, jeg så, ser det ud til at komme. Jeg tror, det der, jeg tror, det er en solsikke. Jeg har i hvert fald sået solsikker der. Så. Æbletræet er blevet beskåret lidt voldsomt sidste år. Men det kommer der. Stille og roligt. Det må være alt for i dag. Hej. Og ja, du har fuldstændig ret. Jeg glemte at binde peberfrugten op. Men den må altså lige klare sig, til fruen måske er hjemme lidt i morgen på Kristi Luftfartsdag og kan hjælpe mig.